Goddag, mit navn er Peter Søndergaard ved Real Trading Danmark, og velkommen til den her aktieanalyse, som er lidt anderledes end det, vi plejer. I dag der skal vi ikke se på ugen, der er gået, og vi skal ikke se efter nye swing trades. Det plejer vi nemlig at gøre, og det gjorde jeg faktisk allerede i fredags, hvor jeg kiggede på nogle af de amerikanske teknologier, og skulle i torsdags, hvor jeg kiggede på nogle af de amerikanske teknologiaktier, som bare havde taget en tur op. I dag er jeg i gang med at kigge på nogle AI-aktier i samarbejde med Christian Brugs. Så Christian Brugs, han har været inde og kigge lidt på den her artikel her fra MarketWatch, som beskriver nogle gode AI-aktier. Han har valgt de 10 øverste på listen og kigget lidt dybere i dem med den fundamentale analyse og kigge, hvad er det for nogle virksomheder, hvad de laver. Jeg derimod, jeg går ind og kigger på den tekniske analyse for at se, at det nu, vi skal ind og ud af de her aktier. Igen, som altid, så husk nu på, at det, jeg siger her, det er ikke anbefalinger til køb og salg af de her aktier. Det er mig, der kigger på de her aktier, som Christian han har fundet i den her artikel. Og så må du tage beslutningen med dig selv, om du vil købe dem eller ej. Husk at trykke like og abonnere hernede, hvis du synes om de her videoer. Det hjælper selvfølgelig kanalen til at blive set til flere derude. Så vi spreder det glade tekniske analysebudskab. Gå også over på Facebook og find os over på realertrading.dk. Der følg os der. Vi har både vores aktieanalyser her, forskellige how-to-videoer, der bliver ud af, og selvfølgelig vores kurser og arrangementer og blogindlæg, det kommer alt sammen derud. Så der er et lidt større univers, end der her på YouTube. Okay, lad os kravle over i TradingView og se lidt på sagerne. Så jeg kravler ned i hjørnet, hvor jeg hører hjemme. Vi starter ligesom altid lige med at få et overblik over markedet, bare lige for at se, hvor jeg er. Her har vi S&P ETF'en SPY, som så vanligt starter vi altid med for at skabe det her overblik over, hvad der sker. Vi har ligget en længere periode og samlet kræfter, og her i sidste uge, der fik vi så det her skub på vej opad. Vi er ikke out of the woods endnu, for vi har 100 MA, den tykke blå linje, der ligger her. Der ligger lidt et låg på. Det er en rimelig kraftig resistance, så den kan vi godt ligge og slås med et stykke tid. Om det stykke tid, det bare var i fredags, hvor vi fik en naturlig retest, eller om det kommer til at være et par dage næste uge, det ved jeg jo selvfølgelig ikke. Men hvis vi kigger lidt på det momentum, vi havde her, Peter, det ligner jo det, vi havde herovre. Jeg er fuldstændig ret i, men vi brød ud over den her 417-linje. Så det ville ikke undre mig, at vi skulle op reteste, måske helt ned her til 417-linjen, som jeg tager ind her, og så stille og roligt kravle videre opad. Og når jeg siger stille og roligt kravle videre opad, så hvis vi skal den vej op, så kan det altså godt, så kan det godt være med lidt umf bag, som vi kalder det. Mit kursmål lige nu er lige omkring 430, hvor jeg tænker, når vi kommer derop, så skal vi lige tage forsigtighedsbukserne på, tage lige profit af, og så lige være lidt afvind. Det kan godt være her, vi vender og tager næste tur ned, ligesom vi gjorde herovre tilbage i august. Ikke også? Så træerne vokser ind, ikke ind i himlen. Vi skal være lidt varsomme endnu, og så skal vi tage profitten, når den er derude. Yes, vi hopper over og kigger på QQQ, vores teknologiaktier, som jo faktisk danner lidt et andet billede. Der er betragteligt mere bullish på, vi har været det i nogle dage, der er umf på, og det er også derfor, jeg fokuserer på teknologiaktierne her i sidste uge. Det er der, mine penge ligger i øjeblikket. Det er der, hvor mine satsninger ligger, fordi det er her, der er power på. Så flyt dine penge derhen, hvor der er bevægelse, hvor der er momentum, så har du størst mulighed for at få dem til at yngle. Husk dit stop loss derude, som jeg også siger i videoen fra torsdags. Vi er brudt ud over 33333-linje her, 333,33, som er toppen herovre fra tilbage i august også. Og det er ret signifikant, fordi det gjorde vi i torsdags med rimelig godt momentum. Vi retester i fredags, det gør vi på hele linjen, og det er ikke nogen overraskelse. Det er også, som jeg sagde i videoen i torsdags, fuldstændig som forventet. Når vi har så meget knald på, så er der folk, der tager profit. Når folk tager profit, så presser prisen ned. Og det var fredag sidst på ugen, så tager folk også profit der. Så der er simpelthen flere ting, der gjorde, at det var naturligt, at vi fik det dyk. Skal vi ned til 333 her i starten af næste uge, vil det ikke undre mig, og så fortsætte op. Min næste sigte for Qs er 348, det kommer 9 her, som er den næste resistance linje, der ligger over os. Og når vi kommer derop igen, tager lidt profit af og lige genovervejer situationen. Kigger på det tyske marked, som jo ikke havde lukket torsdag og fredag, derimod, så valgte den at sige, okay, hvis vi er på den måde, så kører jeg op og laver en ny all-time high, fordi sådan er jeg nemlig.
bum, derop med den. Det er ret imponerende. Vi har været oplevet en ny order, han bouncer af der, så hvad kommer til at ske nu? Jamen, vi skal sikkert lige ned og tænke over livet, og så kan vi godt fortsætte op igen her på det tyske marked. Mega stærkt her. Så det var 2022-krisen overstået for det tyske markeds udkommende. Ikke så meget hus pokus. Der er ikke noget galt med økonomien. Der er ingen krig. Der er ingen energikrise eller inflation eller noget som helst. Vi skal bare op and away. Det er helt vildt. Det danske marked har jeg haft lukket sidste par dage. Så det bliver super spændende at se, hvad der skal ske her i morgen. Om vi skal fortsætte op. Og det tror jeg faktisk mest på, at vi skal et hug længere op. Der er lidt længere op til all time her på det danske marked. Den ligger helt heroppe, og den fik jeg lige slettet her for 3 sekunder siden. Jeg kan lige lægge den på her, så vi alle sammen kan se den. Hvis altså, at mit tegneredskab det ikke driller, det er all time high. Så der er et stykke vej deroppe endnu, men vi er på vej den rigtige vej. Mega fedt på det danske marked. Okay. Jeg går ind og kigger på de her 10 AI-relaterede aktier, som Christian Brugs han har fundet og kigge på i sin video, som kommer ud her lige om lidt. Husk det på, AI er mange ting. Jeg ser bare på dem her med den tekniske analyse. Der er rigtig mange vinkler på, hvordan du kan handle i AI. Det kommer Christian garanteret ind i. Jeg handler mest chipsiden, Nvidia, AMD, den side der, de har nemlig rigtig meget skub på. De er ikke en del af den her liste, det er mest software her, kan jeg se. Men det betyder ikke, at du ikke også kan vinde. Jeg er også i Google, jeg er også i Microsoft. Så jeg er sådan rimelig tung i AI-segmentet i øjeblikket. Okay, lad os kaste over det. Husk at trykke like og abonner ned under alt det, jeg sagde lige før. Ikke? Også ligesom vi plejer. Call to action, som det jo hedder. Lad os se at få nogle flere abonnenter på derude, så vi kan blive set nogle flere. Okay, her har vi BioCell Therapeutics, og hvad de præcis laver med AI, det ved jeg ikke, men det er en health technology aktie her. Og lad os lige gå ud og kigge på den på en ugentlig visning, så vi kan danne os det her overblik. Vi kan se en aktie her, som han i 2020 havde virkelig smæk på, et coronadyk, og så ellers op and away, og så lå den egentlig flat herop af resten af 2021, og hele 2021-22, der har den faldet. Hen imod oktober 2022, så ligesom de fleste andre aktier, der begyndte den at stige, og så har den lavet sådan en gevaldig S-curve her. Hvad det skyldes i kæmpe tab, det ved jeg ikke. Og det er jo det, der er risikoen ved de her biotech, det er, hvis de har et eller andet middel, der skal godkendes, så er det altså knald eller fald, og det er også knald eller fald for aktien. Så derfor så skal man være rimelig skarp på sin risikomanagement der. Okay, vi kan se i forbindelse med det regnskab, den havde her tilbage i marts, der var aktionærerne, de blev glade. Men vi er nu stille og roligt på vej op. Vi havde regnskab igen her den 8. maj, og der havde vi en god tur op. Vi ligger lige omkring 100 MA nu. Og som den her aktie den reagerer, så hvis jeg skulle ind i BioCell her, Therapeutics, så ville jeg jo nok overveje at begynde at købe lidt her ved 100 MA her, og så bare trække min profit take op. Stop loss vil jeg være noget konservativ med at lægge hernede. Det man kunne gøre, hvis nu du er overbevist om, at det her det er så stor en AI-aktie, at den skal bare til månen, men den godt kan finde på at trække sig lidt længere tilbage, det er at benytte den strategi, vi kalder pyramiden, og den er uendelig enkel. Vi starter her ved 100 MA, hvor vi var før, tegner en pyramide stille og roligt, og så sætter vi vores penge af. Jamen, jeg vil sætte, lad os bare sige 100.000 af sådan her, det er et ganske fiktivt tal. Og det vi så egentlig gør, er, at vi køber for 10% her, og så køber vi for, lad os sige, vi skal nok ned på den her support hernede, 20% her, og så skal vi nok hernede, der køber vi for 30% her, og de sidste 40%, den kommer vi herned, dem køber vi her. Så har vi 100% af, disponeret, når vi kommer herned, og så burde den gerne vende, hvis den overhovedet kommer herned. Og så vores stop loss, jamen det kan vi så ligge, det kan vi nok ligge hernede omkring. Husk, det stop loss for guds skyld.
Yes, så du ikke mister mere, end du er parat til. Sådan vil jeg gribe BioCell Therapeutics an, stille og roligt købe efterhånden, som aktien den falder. Og vender den her omkring, jamen, så det man kan gøre, så kan man lave en Buffett-stige, hvor vi stille og roligt køber op for resten, hvor de resterende penge efterhånden, som stiger, så købe op, når nu den passerer for eksempel den linje herop. Gå ind på realertrading.dk, der har vi faktisk både beskrivelse af pyramiden her og Buffett-stigen som to rigtig gode strategier til at komme ind i nogle af de lidt længere investeringer. Så kigger vi på Laser her. Auto Parts. Det er lidt nogle sjove af i, hvad hedder det, aktier, vi har fundet her, men det, sådan må det jo være. En aktie, som vi går ud og kigger på en uges visning her, ikke også, ser relativt ung ud. Den går tilbage til, hvad bliver det, 99, april 19, undskyld, havde en kæmpe tur op her i 2021, og så faktisk bare faldet stille og roligt, som sådan en skibakke her med et hop eller to på, og nu ligger nede på et niveau her, tænker, kan vi vide om det her, det er bunden her. Det er ikke all time low, men vi er der ved at være nede, ved bunden hernede. Vi havde lige en bear trap hernede i januar, hvor tingene vendte. Det er nok ikke den aktie, jeg vil spytte penge i. Skal ikke være nogen hemmelighed. Jeg køber ikke aktier i virksomheder med faldende trend. Vi skal have en bullish trend, der skal gå opad, den skal vise mig, hvilket går den rigtige vej. Så AI eller ej, Laser skal ikke have mine penge. Vi går og kigger lidt på BlackBerry, det er også en klassiker for dem af jer, der er på min alder, der kan de huske, at nogle af de første smartphones, det var jo de her BlackBerry phones, og hvad og så kom iPhone garanteret her omkring over i 12, og det brød BlackBerry så ikke om. Så lige i øjeblikket, så har vi altså en aktie, som jeg faktisk, en virksomhed, som jeg faktisk troede var død, men som jo ligger lige her, som bare ligger og kører fuldstændig lige ud her omkring, kurs 8 rigtig længe, og nu er den så faktisk droppet ned til kurs 5,38, og hvis vi zoomer ind lidt på den, hvad tænker vi her, at vi har nogle forskellige S-curves på vejen, er det en double bottom? Ja, måske, men hør nu her igen, det her det er en aktie, der er en bear trend, det her det er, et skud i tågen, altså de skal virkelig op sig på AI-scenen, hvis jeg skulle lægge nogle penge i den her. Så skal vi over 100 og 200 af, som ligger her. Altså vi skal over kurs 7 i hvert fald, for jeg synes, det her det kunne være interessant. Men det kan godt være, at de kommer med et eller andet hemmeligt, som gør, at den bare tager en tur op. Lad os håbe det for dem. Lad os kigge på Credo Technology Group Holding, som også laver et eller andet information technology, og vi kan jo tydeligvis se, at det må være her omkring, at Christians video den kommer ud, for den har i hvert fald taget en ordentlig hop op. Eller også så er der kommet nogle nyheder ud. Vi kan se også her en aktie, som egentlig bare ligger og svunget lige ud, haft en god periode her tilbage, og så kom noget nyheder, skulle være mit gæt her tilbage i februar, og så tog den et mega drop. Og det her, det kan være alt muligt, men et 46% drop på en aktie, det får mig til at tænke, du skal godt nok vise mig, at du vil noget, og du laver penge her på Credo Technologies. Og det ved jeg faktisk ikke, om det gør, at de laver det. Der er lidt på earnings her, der laver de der lidt. Men min tanke er, lad os lige få den på den anden side af regnskabet her. Den første, så er vi ikke så over for sådan en overraskelse. Lad os få den over 100 og 200 med, og så kan vi snakke om det igen. Så har vi Sentinel One her. Package Software også har regnskab lige omkring hjørnet her den 1. juni. Og det gør jo, at jeg vil helst ind på den anden side af regnskabet. De her regnskaber, de giver nogle lidt uforudsigelige hop op og ned. Men vi er også i en aktie, som virkelig har faldet meget. Og er nu levelet ud her. Det er i det, vi kalder en accumulation-fase her, og har været det hele 2023, faktisk hele tiden her til fra december har ligget, og tænkt over livet her. Så for mig at se, så lad os se. Jeg kan godt se, at den er faktisk steget her fra den absolutte bund i 12,81 til 18,75. Det er jo også noget.
Vi skal over på den anden side af 200 MA. Når vi gør det, så kan vi jo begynde stille og roligt at sætte en Buffett-sti op. Hvis du altså tror, at det her det er en aktie, som har potentiale, og husk at lave din fundamentale analyse, hvis det er de her investeringer, du skal ind i. Start med at se Christians video. Få en idé om, hvad laver virksomheden. Gå ind i Google Finance, Yahoo Finance. Gå ind og undersøg aktien. Find ud af, leverer denne produkt, som du tænker, det her har der fremtid i. Har den penge på bundlinjen? Laver den penge osv.? Når du så har gjort det og fundet ud af, måske det kan godt være, den jeg skal ind i, så kan du overveje at sige, okay, så kan vi lave de her, Buffett-sti, som jeg kalder den, hvor vi stille og roligt, nu skal jeg prøve at lige at forklare ganske stille og roligt, hvordan vi gør det. Så det her, det er ikke en limit buy, det er faktisk en stop limit buy. Så den går vi lige ind og ændrer her. Stop limit køb. Der. Pas på at tage rigtigt her. Så det, jeg vil have, er, at aktien skal op, passere den her linje. Så køber jeg mit første trappetrin her på min stige. Mit stop-loss, det ligger jeg hernede, og jeg har stop-loss på alting. Ryger vi derigennem, jamen, så er jeg ude af aktien og har kun tabt det, jeg er parat til. Når vi så ryger op endnu et trappetrin, det vil sige, at når vi har afstanden fra stop-loss og til vores købspris op, og nu tager jeg det bare på øjemål, cirka deromkring, så kører jeg i mit næste trappetrin på min stige. Og igen her med en stop limit ordre. Og jeg er helt med på, at de danske mailere, de driller lidt i forhold til det her. Så skal du ind og finde ud af, hvad præcis er det lige Nordnet, de forstår ved en stop limit. Og det du gerne vil, er, at du vil have, at aktien kommer op til dig her, trigger din limit order, så du kommer ind til 22.04-prisen, så der er to tal, du skal kombinere der, og kommer ind til den pris. For hvis du bare ikke har en market order eller en limit order, så bliver du fyldt til den bedste pris, altså for aktien lige nu den laveste pris, og det handler, og det er ikke det, du vil. Men det du gør, når du kommer herop, så fylder du dit stop loss herop, og så fortsætter du egentlig bare den her fremgangsmåde, stille og roligt, opad, hvor du flytter din trappetrin op med et R hver eneste gang, stille og roligt kommer ind, og efter et par trin, så kan du ikke tabe på den her handel, fordi så flytter du stop loss med op hele vejen til, efterhånden som du akkumulerer også. Det her er den rigtige måde at dollar cost average ind på, i stedet for at købe hovedløst ind i aktier på vej nedad. Det er dumt. Så sådan vil jeg gribe det andet her på Sentinel One, eller på en anden aktie, som er på vej opad. Vi gør det med CRM i øjeblikket, vi gør det med Microsoft i øjeblikket, og jeg gør det med Google i øjeblikket. Følg succesen, køb op i succesen. Okay, så det næste, det er Wolf Speed. Og Wolf Speed, de laver noget semiconductors. De er åbenbart ikke mega gode til det, fordi at de taber i hvert fald helt vildt. Kan vide, om de er i all-time low i øjeblikket. Det er de ikke helt endnu, men fy for filen af, hvor er den langt nede. Det her, hvis du kører over ind i den her nu, så prøver du at gribe en faldende kniv. Lad være med at prøve at gribe faldende knive. Det skærer du det på langt hen ad vejen. Køb aktier, der er i bullish trend på vej opad. Det er ikke den her. Vi går lige ind her sus på vis, så kan jeg vise dig nogle af de aktier, som går opad, som vi kan spytte penge i mine øjne, også i AI. Så går vi over og kigger lidt her på SK Hynix, og det er en koreansk aktie, som så vidt jeg lige kan se, fra Sydkorea. Og her har vi så lidt mere umf på. Fire gode dage, hvor der er skub på. Det, som jeg hæfter mig ved, er, at vi er lukket over den resistance, inden vi havde her omkring. Det er et godt tegn. Hvis vi lige zoomer ud, så kan vi se bear trend, yes, akkumulerer. Hernede ligger og kører frem og tilbage. Er over 100-200 MA og begynder at stille og roligt køre op, og kommer over den her ret kraftige resistance, eller modstandslinje, der ligger over. I kan se, at vi var oppe og banker hovedet mod den her 4-5 gange allerede. Og jo flere gange vi gør det, jo større bliver presset på at blive skubbet igennem af bulls, når nu vi kommer igennem. Og vi havde en rigtig god dag her i fredags, hvor der var masser af volumen på, hvor vi lukker med kraft på her. Så måden, jeg vil gribe den her an på, det er faktisk med den Buffett-stige, jeg viste dig lige før. Så nu gør vi det ganske enkelt, for du forstår godt teorien allerede. Min første, nu skal vi se, om jeg kan snyde. Ja, det kunne jeg perfekt. Min første stopløbende køb, jamen nu skal vi lige have den derovre. Den vil jeg lægge sådan lidt over der. Den skal lige vise mig, hvor den skal hen. Hvis vi lige slet den her dumme linje, jeg kom til at tegne.
den vil jeg lægge sådan her omkring. Og mit stop loss, det skal, de skal hernede og ligge på den anden side af det her gap her. Nu sætter jeg den op, som var det en swing trade. Hvis du sætter den op som investering, så vær lidt smart i det, og så læg dit stop loss lidt længere nede. Det gør, at du har, aktien har lidt mere mulighed for at bevæge sig. Det vigtigste lige nu er, at den skal være under den her 95.100 linje. Hvad det er i danske kroner og øre, det har jeg ingen anelse om. Men ellers, så stille og roligt og køre vores Buffett-stige op her. Sådan der vil jeg gribe den her an, hvis det var mig, der skulle købe den her. Og der er jo masser af upside. Den rigtige måde at dollar cost er vist ingenting på. Yes, her. Godt med lidt bull trend. Så har vi den næste, det er Mobileye Global. Og den er jo egentlig meget interessant, for den har vi også haft en god bull trend på. Har ligget og kørt sådan lidt lige ud og været sørgelig. Har åbenbart ikke klaret sig mega godt her til regnskabet, hvor den faldt mega meget igennem, men er faktisk købt op igen. Så det er lidt interessant, for det vi kan se her, det er, at vi har to slags investor i den her. Vi har den fundamentale investor, som bliver mega skuffet over regnskabet her, og så dropper den jo, hvor meget dropper den i virkeligheden? Den dropper en hel del, vi skal have på bunden hernede til bunden hernede. 26% sådan hen over natten. Affinger. Men så kan vi se alle traderne og alle dem, som tror på aktien, de begynder at købe op i den, og så skubber vi prisen op. Så den er jeg faktisk ikke så bekymret for. Den er en god bull trend, og det har den egentlig vist hele tiden. Den kan godt finde ud af at bevæge sig den rigtige vej. Så det er, jeg vil hellere investere i sådan noget her, i stedet for nogle af dem, vi startede med at kigge på. Vi er over 100 MA på den daglige her. Det er også at give mig lidt tryghed i maven. Vi er lige ved en resistance lige nu. Det skulle ikke undre nogen. Men fordi vi er så tæt på 100 MA, så tænker jeg, okay, jeg har en anden god strategi, som er både god til investeringer og til swing trading. Det er buy of the blue line. Altså køb af 100 moving average her. Stop loss ned under den support, vi har hernede. Og så din profit taker, det kan du ligge, hvor du har lyst til. Skub den så langt op, som du nu gider. Husk at køre moving stop loss, så en gang om ugen hver fredag klokken et eller andet, så flytter du stop loss en lille smule op og minimerer din risiko. Så sådan kunne jeg godt finde på at investere i Mobileye Global Packaged Software. Vi går videre og kigger på Snowflake, som også er en af de amerikanske klassikere, og vi kan se, hvordan aktierne faktisk bliver bedre og bedre. Der er mere og mere bull trend i dem. Og det er jo rigtig fint. Vi har også en aktie her, som bare har ligget og kørt lige ud. Det her, det var en aktie, som var sjov at trade her tilbage i 2021 og også i 2020, hvor den kom frem. Men som har været usynlig på den scene i et stykke tid her på den seneste. Men den er brudt ud her i maj måned. Det er fint. Vi er oppe omkring en resistance linje, der ligger omkring de her topper. Vi husker på, at de her resistance-linjer, det er ikke kirurgiske linjer, hvor vi siger, at det skal være her, den vender. Det er mere, det er mere zoner, hvor indenfor vi kan vende. Vi lukker, vi har retestet ned til på den her, så jeg kunne egentlig godt forestille mig en købsordre her igen. Du kan lave den bare med et hug, som jeg laver her, eller du kan lave den som en Buffett-stige, som jeg beskrev tidligere, det bestemmer du egentlig selv. Du kan også, nej, ikke i det tilfælde, der vil jeg ikke lave pyramiden. Og det vil jeg ikke, fordi den skal ikke under den her blå linje her særlig meget. Men ellers så bare træk den her op stille og roligt her på Snowflake. Det der er med Snowflake er, den er altså ligget her og kørt lige ud længe, så det kan godt være, at du ryger ind i noget modstand, når vi kommer op omkring de her højder heroppe en gang til, lige omkring kurs 200, der kan du godt forvente, at den begynder at reteste og lave sådan noget der. Så husk at flytte dit stop loss op, så du ikke mister dine penge der. Yes, godt så. Vi slutter af med Lemonade, som også er en property casualty insurance finance. De er også ude i, hvad de laver i, det er jeg ikke med på. Men her har vi så en af de der lidt mere bearish aktier, jeg vil sige. Den her vil jeg godt nok være forsigtig med at købe ind i. Jeg kan godt se, at vi lige præcis er over 100 moving average her, men den ser godt nok sørgelig ud. Der er ikke det her umf, som jeg gerne vil have. Det her hop op her, det er alene på grund af regnskab, og så bliver jeg ked af det igen, siger den. Så der er lower highs hele vejen ned via en bear trend
her skal vi ikke, her skal vi ikke have fingrene dyppet. En lynhurtig, prøv lige at se her. Hvis du gerne vil handle AI, så har vi selvfølgelig Microsoft, og vi har Google, som er dem, som battler i øjeblikket med ChatGPT og Bart. Så lad os lige lynhurtigt lige se dem. Jeg skulle lige til at skrive, hvad hedder det, Bart her. Microsoft her. Godt. Lad os gå ned og kigge på Google først. Google har vi her, og vi kan se, at vi har været inde i den stykke tid. Vi kom ind her nede i bunden. Undskyld. Ja, det er Google. Da den brød ud af den her hvad hedder det, resistance linje. Og her ser vi lige, hvordan det virker, når nu tingene de går rigtigt. Vi er oppe omkring resistance her igen. Vi laver et high wave candle. Undskyld, en høj øvre væge, som er tegn på, at vi skal reteste. Og det er jo ikke underligt, fordi vi er omkring et resistance område her. Så det, jeg tænker, er, at vi skal nok til at lave en eller anden form for S-curve, og så kunne jeg godt købe yderligere ind i den. For der er godt bullish momentum på alphabet. Og det er internettet, det her. Så jeg vil nok mere overveje at komme ind i alphabet, end nogle af de her andre aktier, jeg kigger på. Igen, Microsoft er den næste. Vi er inde i tre trin på den indtil videre, som I kan se her. Det bliver lidt rodet, kan jeg godt se, men vi kan lige gemme den her. Stille og roligt S-købe fra opad. Vi kom ind, og vi brød ud gennem den her zone. Fine S-købe fra op. Vi bryder de her resistance-zoner, og vi har all-time high liggende lige overhovedet på os. Og det er vores mål indtil videre. Så her køber vi stille og roligt opad på vej op. Det her bullish aktie, det er det, vi kigger efter. Hvis du hellere vil ind i hele det, der skaber og sætter fundamentet for AI, jamen så skal vi jo kigge på noget som AMD eller Nvidia, for eksempel, som er chipsvirksomheder. Ikke Nvidia, Nvidia. Det går godt her en søndag formiddag. Så AMD først. Hvor vi også kan se her, der er smæk på gode S-købs fra i år, der er bare knald på nu her, ikke også? Skal nok lige reteste en enkelt gang her, og det er vi i gang med, og så ser jeg op and away på den også. Så stille og roligt, kom ind, buy the dip på AMD. Jeg er selv i AMD med nogle calls, og vi har lige lukket Nvidia. Nvidia har regnskab her en af dagene, det er en eller anden årsag, så er den ikke lige på lige nu. Men den kommer her i onsdag den næste uge. Så det er derfor, vi tog profit på AMD her i fredags, men ellers er vi klar til at komme ind igen. God bull trend her på Nvidia, som laver jo de her microchips, som driver AI inde på de store server osv. Okay, det var det, jeg vil sige i dag. Jeg håber, du kan bruge den her analyse af AI-relaterede aktier til noget som helst. Gå ind, find de rigtige aktier, lad være med bare at købe noget, som står AI på, og så hovedløst kaster ud i det. Find den rigtige, gå ind og lave den fundamentale analyse. Hvad er det, de laver? Er der fremtid i det her? Laver de penge? Og så gå ind og find ud af, hvor er vi på kurven i forhold til den tekniske analyse. Hvis du er i tvivl, så skriv til mig, gå ind i kommentarfeltet nede. Kan du lige kigge på den her AI-aktie? Og så skal jeg love dig, så lad os nok kigge på den her i løbet af de næste kommende dage og uger. Okay, pas på dine penge. Husk at trykke like og subscribe og alt det her. Hej.